Jeg troede vi skulle være Rocket Brothers cracking burst. If they can't. Hvad skal der til, før I fatter, jeg er deli? I kommer en hel flok, jeg er stadig på, så bevillig. Back in days, wannabes. Jeg tænder på dig indeni. Tænder på Moin, moin har du mug i øjne, har du grejs i nice, har du blod i hoved. Moin, moin har du mug. Legoland gennem sol og regn, vi er på vej til dig. Kan næsten ikke vente over. Der kom ud fra Bispensgård. Hey, jeg er fra Bispensgård. Hvad gør du med den krav, du skød i går? Skal på Roskilde, vi skal drikke, og vi skal over, vi skal være bedst. With the one that I want. I det liv har jeg ventet på det næste. Og nu ved, hvad der egentlig er det bedste. For nu hvad VFF. Så vi er i gang igen med et nyt elevhold. Vi er kun nået halvvejs, jeg er fandme gået kold. Det er det samme hver. Vi vil mod listerne, skimrende julen der. Korteger, ingen aviser.